så godt. Der er fund og klø. Og det er over sin. Kører den af hullet, eller hvad møder? Den brækker lige af til højre til sidst. Brækker den lige her. Jeg skal lige have dig med her. Så det er jo lidt over, jeg skal se det er sindssygt det der. Det er så nemt golf. Det er så nemt golf. Utroligt spændende det her. Lange og Kies ligger i 2. Madsen er Old Square. Dog her var Lange. Det er ikke godt det der. Det forstår jeg ikke. Jeg flytter lige flag her, hvis du skal ned, så det ikke får kraft. Og det skal vi huske. Tænk på det. Max 1 minut. Okay, det skal vi huske. Jeg bliver ikke på her. Nej. Spændende retur her. Undskyld, det griner, det er jo ikke fair. Men Kæmpe sensation her. Det er godt comeback. nej, det er min bullet. Bravo.
Den er tør. Super. Nej! Så summer så meget i det. Så taber Løgstør-drengene. Er der en gang, og flere gange. Nej, for tredje gang. Jeg har trods alt haft en uafgjort. Ja. Taber 12-6. Det var ikke godt. Men jeg ved i hvert fald, at når vi skal møde dem igen til, det bliver så først til maj måned i Løgstør, så tror jeg nok, vi må til at tage os sammen, og så lige se om vi ikke kan tage den. Men det tror jeg på. Vi kæmper i hvert fald for det. Og det kan godt være, at vi skal bytte rundt, fordi Roffen er ikke så hård i øvrigt. Vi vil tro på det i hvert fald. Inden vi lige overrækker den der fine pokal, som så nærmest er fast inventar i Aalborg, Ja. så synes jeg, at jeg havde lidt ude i gemmeren herude, fordi jeg hørte, at I har tudet mig at give mig skylden for at misinformation, og I fortæller mig, at simpelthen... Det var det godt. Det var det også jo. Jeg var misinformeret. Ja, det ved jeg. Og så den misinformerer jeg dig om, og andre. Men bortset fra det, så fandt jeg lidt ude i gemmeren her, så der er lige en flaske rødvin til jer alle sammen. Og dem fordeler jeg selvfølgelig ud indtil videre, og så hvis der er nogen, der har dårlig samvittighed, så må de godt komme og afregne mig inden i går. Og så vil jeg selvfølgelig for dagen til... fra Løgstør-drengens side, at vi rejser os op og hylder vinderne selvfølgelig. Det er godt spillet, drenge. Vi må kun støje nakken og sige, at vi kommer igen næste år. Skal vi give dem længere, og så skal vi... Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Løgstør, Himmerland, eller hvad kan sige vi? Men tillykke med det, drenge. Stop det! Ja, og vi skal selvfølgelig også have overrækket den her fine pokal her, som, nu ved jeg ikke, hvor plejer den at stå hen, Lars? Står den nu hjemme med dig på... Det står faktisk lige på Mallorca. Står den på Mallorca? Så hele byen ved, at det sker. Så... Det er lidt cool, at den røg. Altså, jeg ser gerne her næste år, når vi overtager den fra mig af, at den bliver pudset. Men i hvert fald, kæmpe tillykke. Mange tak. Den bliver, hvor den skal blive. Godt gået, drenge. Fantastisk spil. Kan jeg godt lige sige noget? Jeg synes faktisk, at vi spiller næste år om dem, der taber de pusser.
Ja, god idé. Jo, undskyld. Det var bare... Sander. Det skal du have, jeg Ja, det var de her første til at gøre. Rydderkop. Send pokalen videre ned. Sander for det styr kommune. Niels.